Så jeg har lige lagt 5 minutter. Den gik i stå. Så det upload her. Man har bare upload spis og upload den her. Så vil jeg tilbage og spille lidt i vlog. Det gør jeg så på dansk. Vil jeg oplægge, når den der knap slukker der, så kan den optage halvandet, men oplader lynhurtigt. Den oplader nærmest på 40 minutter, eller sådan 40-45 minutter, kan man optage for allerede. Hvis man optager 25,5 timer, så kan man optage en hel time og sådan. Nej, så vi skal lave sådan en video der på 20 minutter, hvis der løber for tør. Og jeg lige skal lave sådan en video på et kvarter, så kan jeg nærmest bare lige oplade 5 minutter eller sådan. 10 minutter eller sådan. Hvis man bare lige optager for 20 minutter, kan man optage nærmest over en halv time eller sådan. Men det er også, det var min lørdag aften også. Selvom jeg skal nu også lige for at gøre lidt ekstra ud af den, så købte jeg fiskefilet. De er nok lidt tørre. Men der er jo sådan nogle rigtig, rigtig fiskefilet. Så har slaget slagt dyrk sådan nogle industrifiskfilling. Lige hen min gaffel. Så der ligger sådan en smørbrødsbutik. Den løbe, det må du simpelthen teste. Der ligger der mange år, der ligger der 20-30 år eller sådan. Det er nok ikke så meget. Hvorfor rigtig lækker mig? Det er så ikke sådan noget til 20 kroner stykke. Det kan godt koste 50 kroner for et stykke smørbrød, men der er så også noget rigtig sådan noget lækkert fiskeflæ og sådan. Og steg er nu højbelagt smørbrød. Jeg har sikkert også, de har et tilbud til håndværker. 4 stykker for 100 kroner eller så. Lad os få noget sojasauce på. Jeg har været remoulade. Men jeg vil lige gemme den her sæt remoulade til min pomfritter. Sojasauce på risene. Ved du hvad, jeg synes bare, vi skal hælde til sidst ud. For der er en ny en. Der er en frisk en. Her, det er Netto, der har mig heldigvis. Jeg tror bare, vi lægger dem sådan oven på risene. Hvor de så fnuller, at du må skære dem, så går de sådan små stykker. Og så blander man det i risene. Jeg tror lige, der skal lidt salt på. Der kommer mega meget salt ud. Jeg ved ikke, om vi skal have peber, men det kan være også timian. Passer nok ikke, men lad os bare gå ind. Vi kan godt lide timian. Også putte lidt peber på. Peber og sådan set, der er lige meget for mig der. Vi kan godt putte noget på. Jeg skal lige gå ind med det her, så ikke taber. Og så spis og upload. Spiser lige et glas med vand ude på hækkerne. Skal jeg igen se. Jeg har lige tømt den et par dage siden, og der kommer meget i hurtigt. Så det var helt vildt. Det var anden dag. Anden dag med 31 gram i stuen. Jeg er rimelig træt af, fordi jeg tror, det var 14 dage siden, der var sådan en weekend. 32, det er det samme. Nu bare lidt kortere stræk. 26 grader.
det er jo 14, på de 14 dage siden sidste hovedfølge, så solen nærmest, at solen går ned en halv time mindre. Solen skinner lidt mindre hver dag. Ketchup på ud over det hele. Det er lidt sundt at gøre, så smager det bare af billig ketchup. Nej, de var ikke så tørre end ikke. Det er sådan nogle datotilbud, nogle skal jo ikke så gale, så de lå også i sådan en køleboks. Ja, der er helt vildt varmt, så det der pose, de har ikke så åbne. De har ikke åbne køleboks mere på pålægter, så det er blevet for varmt. Der er sådan nogle køleboks med sådan nogle plastikskydelåg. Blevet så varme ude for os i butikken. De der kompressor i butikken, de varmer helt vildt også. Og de har faktisk køling på i grøntsagsafdelingen. Faktisk burde sådan en supermarked køles ned til 15 grader, så nogle madvarer har altså ikke godt at stå i 30 graders varme. Det der pikantost har de slet ikke på køl. Sådan nogle store pikantost på tilbud. I liter næse, de putter dem slet ikke på køl, så dem køber jeg altså ikke mere. De står der i 25 graders varme. God fiskefilet. Jeg skulle bare putte noget citron på. Og lidt remoulade. Så det er mærkeligt at være, fordi bladene er ved at falde af træerne ud. Ligesom efterår, men så er det så bare 30 grader. Så. Smager godt. Det er meget tørt.